Poetry Slam er en konkurrence, og derfor er der også nogle regler. En af de vigtigste regler er, at uanset om man optræder med et digt eller noget prosa, novelle, sang, rap, comedy, impro, hvad man nu vælger at performe på scenen, jamen så er det noget, man har skrevet selv, eller noget, man selv har lavet, at man har ejerskab til sit eget værk. Originalitet, at der kun er tale om originale værker, og at det, man fremfører, er noget, man selv har skabt, det er en meget vigtig regel. Poetry Slam er ikke en karaoke-konkurrence. Derudover så er der nogle regler om, at man ikke må bruge rekvisitter. Man må fx ikke tage et instrument med op på scenen, og man må heller ikke være klædt ud. Man må ikke have en sjov hat på eller noget sjovt tøj, medmindre det er det tøj, man går i til daglig. Og man må heller ikke være nøgen. Poetry Slam har trods alt sit udspring i USA. Sådan er det. Man har maksimalt 3 minutter og 10 sekunder til at lave det, man gerne vil lave fra scenen. Og hvis man går over tid, så får man strafpoint. Man må gerne bruge mindre tid. Man må bare ikke bruge mere end 3 minutter og 10 sekunder. Eller det må man gerne, men så bliver man bare straffet. Strafpoint for at gå over tid? Ja, i Poetry Slam der bliver der givet point, og det er tilfældigt udvalgte dommere eller dommerpar blandt publikum, som giver digterne point. Hvordan det foregår, det kan du læse mere om inde på hjemmesiden. Point. Ja, i Poetry Slam der er det sådan, at den Poetry Slammer, som får højest point af publikum, jamen det er også den Poetry Slammer, som vinder. Det er ikke altid den bedste digter eller performer, som vinder, men det er publikum, der bestemmer, og derfor så den, der vinder, jamen det er den publikum kårer, som vinder på godt og på ondt. Og det er reglerne i Poetry Slam. Herfra så er der bare tale om fri leg, alt efter om man har lyst til at lege for sjov, eller lege for alvor, eller hvad man nu vil kalde det. Rundt omkring i verden, der er der jo Poetry Slam scener. Der er Poetry Slam i Danmark, Sverige, Norge, Tyskland, Polen, Frankrig, England, USA, Australien. Måske også i Kina, jeg ved det ikke. Der er Poetry Slam mange steder. Og nogle gange kan man opleve, at de her Poetry Slam regler er en lille smule anderledes fra land til land, ligesom der er særlige temaslams og slams, hvor man må bryde reglerne, hvor man må være klædt ud, hvor man skal stjæle andres tekster og alt muligt. Men de regler, jeg lige har beskrevet, det er de traditionelle regler, og så kan man variere det alt efter, hvad man har lyst til.